Hey guys, Kreime her. Men tusind tak til alle de søde mennesker, der var forbi. Vi havde solgt omkring 180 deltagerbilletter, så det var fantastisk. Og der kom en del gæster forbi også og sådan noget, så vi var omkring 200 mennesker til lagen. Gå nu væk, mand. Dem, der var forbi, de hyggede sig. Dem, der så med på streamen, håber jeg også hyggede sig. Jeg var der måske ikke så meget på streamen, som jeg burde have været, men jeg fokuserede lidt mere på dem, der var ude til eventet, fordi det var fantastisk at møde folk. Jeg prøvede at få snakket med alle dem, jeg kunne, og hvis jeg ikke fik snakket med lige præcis dig derude, du var der, så undskyld, men det må vi gøre igen til V3. Glem navn, så gjorde vi det. Nej. Kus! Du skal ikke filme mig! Ikke når jeg er sådan her, Kus. Den her, den her, den her. Okay.
Så I har virkelig gjort, at jeg havde en sindssygt hyggelig weekend. Og jeg håber også, at I havde en super weekend. Det er ham fra Haderød. Det er ham, der sidder lige derovre. Nej, Birgit! Du er for sindssyg! Ej, nå, vi skal først have læbestift på, og så skal vi kysse. Så tusind tak, guys. Jeg håber, at vi ses igen på streamen, og hvis ikke, måske til Kremlerlagen ved 3. Who knows, ikke? Ha' det pissefedt. Vi ses.